fra Sephora Collection, Benefit, Too Faced, Kat Von D og mange andre. Vi ses hos Sephora i København, Lyngby, Aarhus, Odense og på sephora.dk. Sephora. I Bauhaus er der altid meget mere at komme efter. Spar 20% på al julepynt og julebelysning. Få en blå Bosch Akkubord skruemaskine med slag 18 volt, inklusiv batterier, lader og kuffert kun 1699. Du får også mængderabat på udvalgte fliser. Se meget mere i vores aktuelle avis, som du finder i postkassen eller på bauhaus.dk. Bauhaus. Mere end et byggemarked. I BR og Toys R Us prismatcher vi på alt. Og så er vi specialister i leg, så du slipper for det her. Undskyld. Ja? Mit barnebarn ønsker sig sådan en plaster. Men er det noget for en 7-årig? Ja. Jeg hører faktisk til i osteafdelingen, så... Så derfor, køb julegaverne i BR og Toys R Us. Hos os får du gode råd om legetøj, og vi prismatcher på alt. Sig det som det er. Det er fedt at have vejene for sig selv. Men grunden til, at du har været op før alle andre, er, at du holder af dit arbejde. Renault er Europas mest solgte varebiler gennem 19 år, og hjælper dig og andre håndværkere med at holde hjulene i gang i Danmark. Det gør vi lige nu med vores nye skarpe leasingpris, der giver dig en velkørende og driftsikker varebil. Du kan for eksempel lease Renault Trend. Fik med navigation, aircondition og bankkamera for kun 1495 om måneden, inklusiv service- og reparationsaftale. Værsgo, nogen skal jo gøre arbejdet. Se tilbuddet på Renault.dk. Bilka præsenterer Far til 14. Er du slet ikke i julehumør, Per? Jo, jeg kom bare til at tænke på de fire stadier i en mands liv. 1. Du tror på julemanden. 2. Du tror ikke på julemanden. 3. Jeg er julemanden. 4.
glædelig tillykke med det, eller hvad du nu siger. Mit navn er Daniel Cesar, og jeg giver dig det bedste af det bedste fra morgenshowet med Anders og Carsten, og så en hel masse 100% god musik. Og musikken, kan jeg fortælle lige om et øjeblik, så får den seneste single ind ad døren. Det er med Lucas Graham, og den hedder Off to See the World. Så det er en sang, du godt kan glæde dig til. Hvis du er typen, som har gået spekuleret over, hvor er det egentlig nisserne, de stammer fra? Og så kan du gøre lidt klogere på det her, hvor jeg har fået et klip fra tidligere på den sammen med Anders og Carsten. Der er jo nisser over alt i december måned, og vi kunne godt tænke os lige at få lidt mere styr på nissens ophav, og derfor ringe til Karoline Nyvang, som er seniorforsker ved Det Kongelige Bibliotek. Godmorgen. De her nisser, altså i dag, der kender vi dem jo som sådan nogle søde typer, der går og driller en smule, men hvordan er det egentlig startet med nisser i sådan dansk kulturhistorie? Jamen, vi kender nisser langt tilbage i tiden, helt tilbage i vikingetiden. Og ifølge folketroen, så var nissen sådan en lille hjælper på gården. Og han, fordi det var primært en han, han opererede hele året rundt, blandt andet ved at hjælpe med at holde hestene i stallen. Han var ikke en person, der var knyttet særligt til julen, men han var sådan en slags hjælper på gården, som man kunne alliere sig med, blandt andet ved at sætte noget grød ud i stallen, hvor han boede, så man sørgede for, at han ikke var sur. Men Karoline, vi er jo enige om, at folk ikke har set nissen, måske lige numsen af den, ikke? Ja. Hvordan kunne man tro på den nisse så mange år? Jeg tror, man havde et behov for før i tiden, hvor at der måske skete nogle ting, man lige var uforklarlige. Dyrene blev måske syge og døde. At have et eller andet, der kunne forklare alle de her ting, der skete, men som man ikke havde nogen naturvidenskabelig forklaring på. Og der tror jeg, at nissen var sådan en meget handy måde at forklare, jamen, vi har altså ikke været gode nok til at sætte grød ud til ham, så vi kunne lige oppe os lidt og sætte lidt ekstra godt grød med en ordentlig smørklat ud i stallen for at sikre os, at han passer ordentligt på vores hest. Ja, hvordan kunne man rage uklar med nissen? Ja, det kunne man blandt andet gøre ved ikke at passe godt på ham, og ikke sørge for at servere noget ordentligt mad til ham. Og så ville han altså hævne sig ved at lave nogle små fiksfakserier, som vi også kender i dag fra december måned, trods alt kun i form af drillenisser, der er farvet mellem blå og noget i forskellige familiers hjem. Og man siger også, at nissen flytter med. Men hvordan kunne nissen ellers finde på at tyrannisere ude på de små landsider? Det kunne han gøre på alle mulige måder. Han kunne gøre dyrene syge, eller han kunne få mælken til at blive sur, eller der har været en masse illustrationer af kvinder, der kerner smør, hvor det simpelthen ikke lykkedes, og så kan man se en nisse, der står godt og sig i baggrunden. Så det var især ved at ødelægge madproduktionen, eller ved at gøre husdyrene syge. Og hvornår blev nissen så rød og sød og inviteret ind i stuerne i forbindelse med december måned? I 1800-tallet, da man fik sådan den moderne familiejul med juletræstuerne osv., der begyndte man også sådan, især i de danske byer, sådan at idealisere det landsbysamfund, som man altså havde forladt. Og der fik nissen sådan en særlig rolle, ikke som sådan gårdens hjælper. Han flyttede ind i byerne, så flyttede han også op på loftet. Og der blev han altså særlig knyttet til juleperioden, og så fik han også en kort karriere. Cirka 80 år i 1800-tallet, der fik han også lov til at være julegavegiveren, indtil julemanden altså kom og overtog den rolle fra USA i 1880'erne. Og Karoline, du har jo din dagliggang inde på Det Kongelige Bibliotek. Er der nogle nissetraditioner der? Det er jo en gammel, traditionsrig bygning. Vi har ikke decideret nissetraditioner, men jeg ved, at der er mange, der opfatter os som nogle gamle støvede nisser, der går rundt blandt alle de bøger derinde. Du lyder ikke så gammel og støvet. Jeg tror, det er ballade i dig endnu. Lidt endnu. Nisser kan jo angiveligt blive 400 år, så der er lidt endnu at tage fat på. Tak fordi vi måtte få styr på Karoline. Det var så fedt. Karoline Nyvang, tak for hjælpen med seniorforsker, altså ved Det Kongelige Bibliotek. 100% det bedste fra Anders og Carsten. Morgen på Radio 100. We
spare en tier. To juletilbud ud af mange i din hjemme. There's nothing like the sound of Christmas and coziness. Sagt rigtig rart. Ja.
Thank you.
Kalifornijska ekonomija je veća od ukrajinske i ruske zajedno. Jel jeste? Po svim onim parametrima kako se meri ekonomija. I sad, to je Rim današnjice. Mislim, svi putevi vode u Rim. Amerika je Rim današnjice. Telo mi to ili ne, da li nekam nam... Teško što je tako. A na čemu danas u stvari počinu? Osjećanje tog američkog sna. Fascinante.